Velkommen til en kandidat til juravalget. Vi besøger i dag tåbelige jurister, TJ. Og hvad vil I gøre for jurastudiet, hvis I bliver valgt ind? Vi vil kræve en sammenlæggelse af de forskellige retsområder, således at vi kan få et totalt forsvar af vores hellige læsesal. Vi vil have vagter, kameraer, metaldetektorer, således at vi kan beskytte de studerende, så de i fred og ro kan læse, uden at frygte militant tænkende og fundamentalistiske medicinere. Man taler meget om forbedring af undervisningen. Hvad er TJ's visioner på det område? Vi vil kræve, at der kun er 22 studerende på hver forelæsning. Ydermere, for at fremme de studerendes læring, vil vi indføre, at der skal være 2 forelæsere på alle forelæsninger de første 3 år af studiet. Noget af det, der optager de studerende meget også i forlængelse af sidste spørgsmål, det er tilrettelæggelsen af pensum. Hvad er TJ's holdning på pensumområdet? Netop det er TJ's mærkesag. Hvem af os har ikke ligget søvnløs nat efter nat, frygtet et nyt pensum, blot fordi man et eller andet sted i København vedtager en ny lov. Slut, siger jeg! Slut! I TJ indfører vi derfor nu et totalt pensumstop, så man ved, hvad man har at rette sig efter. Ja, et af de centrale spørgsmål i valgkampen er undervisningsmiljøet. Hvad vil TJ gøre for at forbedre det? For os står den forfalskede Gucci-taske som et symbol på den undertrykkelse og den underkastelse, som man pålægger HA-jurerne. For at fremme integrationen af HA-jur indført TJ derfor det totale forfalskede Gucci-taskeforbud, det være sig på læsesalen, såvel som forelæsningerne. Men ydermere af undervisningsmiljøet er de studerendes velfærd det, som ligger TJ allermest på sinde. Hvem har ikke set, hvordan de seneste år har fået en degenereret undervisning? Derfor vil vi påføre studiet en tillæg på jeg gentager 22 milliarder for at fremme automatpolitikken. Alle, som har stået i kø for en automat, ved, hvor irriterende det er. Derfor stem på TJ, så får I et automatgaranti, så der aldrig er mere end 10 i køen foran automaten.